Så først hælder du vand, og så bagefter sæbe. Eller rengøringsmiddel. Ja. Så, og så tager jeg med det rigtige mærke på og hælder. Hvor mange deciliter? Jeg hælder bare lige sådan et her. Det er faktisk for meget. Fordi det skummer sådan. Nå. Og hvor mange liter vand er det i? Ja, der er cirka 2. 2 liter? Ja. Røg i ryggen. Nej, jamen det er også røg ned i ryggen. Det er en dårlig arbejdsdag. Røg ned i ryggen. Det er bedre at sige, at jeg ikke kan så er der noget, jeg også spørger dig, om jeg har glemt. Ja. Jeg skulle rykke til stedet, når du var. Jeg var rask, jeg sagde, jeg glemte at gøre. Nu er klokken om det. Er det ikke nok? Er det ikke nok? Ej.